Velkommen til en lille session med Lars Seier Christensen, som jeg har fået besøg af her, og det er jeg glad for. Jeg vil gerne sige, at du har været med til også at inspirere mig, da jeg hørte dig på et tidspunkt tale om investering i Formel 1, tror jeg, du var inde i, og du var i cykelsport og andre ting. Og der blev spurgt, kan jeg huske en dag, hvordan regner du return on investment ud på at have en loge på Bernabeu? Og så kan jeg huske, du kiggede op og sagde, altså, jeg ved, det virker. Jeg har ikke eksakte tal. Men det fik mig inspireret til det her med afkast med mening og passion. Og du er et menneske, som jeg ved har inspireret folk i forhold til det, du er engageret i. Kan du ikke lige fortælle mig lidt sådan om den portefølje lige til en start af ting, du er inde i, hvis du ellers lige har overblik omkring at sådan det, du kan kalde passionsinvestering? Jo, altså hvis vi er inde i passionen, så er det jo i et vist omfang sportsklubberne. Jeg har en del af Rungsted Ishockeyklub. Jeg er jo som kendt med i Parken Sport og Entertainment. Jeg vil sige, selvom jeg har stor passion for FCK, så opfatter jeg nu det som en ret rationel investering også, fordi der er mange andre elementer, LaLandia, ejendommen og så videre. Og så har jeg jo mine restauranter, som ingen af dem forventer at bliver den nye Saxe Bank eller noget, vel? Men til gengæld havde vi jo fornøjelsen af, at Garania blev udnævnt til verdens bedste restaurant i år, det er også noget, når der er et eller andet sted omkring 20 millioner restauranter i verden. Så sådan noget er jo også en glæde. Og så vil jeg sige, at det, du kort var inde på, altså jeg ved, det virker. Altså, nu har jeg ikke så meget det behov, efter jeg ikke er i Saxe Bank, men i gamle dage, hvor vi jo også skulle, kan man sige, have relationer til vores kunder, så kan man godt sidde og diskutere et eller andet hele eftermiddagen. Men så hjælper det altså at gå ud og spise en god middag, eller gå ind og opleve noget sammen, som det giver sådan en bedre overall stemning på sådan noget. Og det er jo meget det, den slags bliver brugt til, altså til kundeplejer, til at have gode oplevelser med kunderne, og få lidt mere afslappet forhold at tale forretning i. Og det mener jeg personligt virker ret godt. Ja, fordi afkast, altså i virkeligheden afledt afkast. Altså, hvad er afkast for dig, hvis jeg tog det mere filosofiske ord? Nå jo, men altså, jeg har jo, som de fleste vel ved, været i Saxe Bank, involveret i Saxe Bank i 26 år af mit liv som investor og arbejdet der det meste af tiden. Og det elskede jeg. Altså, det var en fantastisk rejse, og på et tidspunkt her på det sidste, så tænkte jeg, nu kunne jeg godt lige se, om der kunne være par meter mere i mig i en anden sammenhæng, før det var helt for sent. Ja. Så jeg vil gerne prøve noget andet, men det ændrer ikke noget ved, at det har været en fantastisk oplevelse at bygge Saxe Bank op fra ingenting til trods alt noget rimelig seriøst. Så man må ikke misforstå det, jeg siger nu. Jeg nød meget at være i Saxe Bank, men jeg synes også lidt, at jeg har optjent retten til at lave ting, jeg synes er sjove og interessante, og det betyder meget for mig. Jeg investerer ikke i ting, som jeg synes er kedelige. Jeg synes ikke kun, jeg investerer med hjertet. Altså, jeg prøver at tage hjernen med på arbejde også en gang imellem, men det må gerne inspirere mig på en eller anden måde. Det kan tage mange former. Jeg holder jo meget af sport. Ikke som udøvende, som man kan se, men som observerende. Og det synes jeg er sjovt at være med. Jeg synes, det er sjovt at lære noget om det, fordi det, man jo lærer, er, hvor kompliceret det er at have 180 mand, der kører Tour de France, eller 11 fodboldspillere ind i parken. Hele det, der ligger rundt om, for at det show, det kan afvikles af en enorm forretning. Ikke? Ja. I turen flyttede vi 4.000 mennesker ved hver etape, ikke? Men det er kun 180 af dem, der cykelløb. Ikke? Ja, okay. Så det er interessant. Jeg har også andre typer af den slags investeringer. Jeg kan godt lide kunst. Jeg har haft forskellige investeringer inden for det, fordi så lærer jeg lidt om det. Og som jeg kan godt lide at forstå det kommercielle bagved, når man går ind på et galleri og ser et billede. Hvad ligger der egentlig bag det, når jeg går ind og køber det billede, ikke? Og så finder du ud af, at kunstneren har nogle interesser, galleristen har nogle interesser, markedet valuerer det der højere end det der. Så det synes jeg er interessant. Et godt eksempel er, at jeg købte en steak i en israelsk laboratoriekødsvirksomhed, som altså fremstiller rigtig kød, ikke sådan noget plantebaseret kød, men rigtig kød, men på en måde, hvorved at der ikke er dyremishandling eller problemer med dyrevelfærd på en måde, hvor ved der ikke skal medicineres imod de forskellige sygdomme, som dyr får, med lavt CO2-aftryk osv. Og jeg tror meget, at verdens fødevareproduktion den kødmæssige del af det, vil faktisk blive lavet på den måde om 10, 20, 30 år.
Og så tænker jeg, en god måde at lære noget om det, det er at investere lidt. Det er så tilfældigvis, og det skal jeg ikke tage igen, for faktisk tilfældigvis var det en rigtig, rigtig god investering, men det var egentlig, fordi jeg gerne ville lære noget mere om det. Men kommer den investering så, fordi du engagerer dig i geranium og nogen? Altså er det sådan, at det afledte afkast også er nogle gange, du møder en, du får en anden investeringsmulighed, fordi du gjorde det her? Altså kan du se igennem dit liv, at der er sket noget, både med det at gå den lige vej, hvis man kan kalde det, hvis Axel, og så gå de snakkede veje? Altså giver det dig... Der kan selvfølgelig altid være det menneskelige afkast i forhold til at se tilbage på året, der gik, og synes, man er glad. Men hvad med, er der ringe i vandet, som du kan se? Jeg synes, det der med at være glad, når du kigger tilbage på året, det er ret væsentligt. I hvert fald, når man er i min alder. Det kan godt være, at man kan være ganske ung og tænke, nu skal jeg bare tjene en masse penge, og så skal jeg være glad, når jeg bliver 50. Men sådan har jeg, det har jeg ikke råd til at sige, nu skal jeg være glad, når jeg er 80. Så det betyder meget, men man bliver også kun glad, hvis man sådan ligesom er i stand til at opretholde sin levefod og så videre, så man kan heller ikke bare smide alle pengene væk. Men det giver dig en stor glæde at være med i sådan nogle toprestauranter, når det lykkes for alvor, at du for eksempel bliver verdens bedste restaurant, eller det lykkes for alvor som ude på Alkemist, hvor vi har en venteliste på 35.000 mennesker eller sådan noget, ikke? Der synes det er fantastisk at komme der, så har du også glæden ved at folk kommer tilbage til dig og siger, wow, det har jeg slet ikke drømt om, hvor er det fantastisk oplevelse. Ikke? Ja. Derudover er der selvfølgelig nogle aspekter, som jeg sagde, af kundepleje og sådan noget. Det har jeg ikke så meget brug for længere, for det er noget andet, når man sidder i en bank, og man har en masse kunder. Men det har jo også en værdi for det her. Og så er der en sidste ting, jeg vil nævne, fordi jeg er jo involveret i en række ting, også meget blockchain og også forskellige andre ting. Og det, jeg synes er meget sjovt, når du har en meget bred portefølje, og har haft ejerskab i mange virksomheder, så begynder du også nogle gange at kunne se nogle sammenhænge, som du måske ikke kan, hvis du sidder og er fuldstændig fokuseret på en vertikal. Ikke? Altså, at der måske kunne være en mening i, at de her år snakkede med dem der, eller at de også inddrog dem deroppe. Ikke? Og det synes jeg er meget sjovt, hvis jeg engang kan bidrage med sådan et par skæve tanker om, hvordan man kan udvikle de her virksomheder. Og det er jo der, hvor jeg kan, altså selvfølgelig kan man på den ene side sige, okay, du er så også blevet økonomisk uafhængig af at have haft succes i den første del af dit erhvervsliv, eller arbejdsliv, men jeg tænker jo også en almindelig, selvfølgelig skal man have til dagen og vejen, men hvis man har 100 kroner, så kan det jo godt være, at de 5 af kronerne, eller 10 af kronerne, kan gå til noget, som den, der nu engang sidder derude, tænker, det der, det interesserer mig for, det synes jeg er en stor passion, vigtig for mig. Ikke? Og det er vel generelt en... Det vil jeg klart anbefale. Jeg taler også nogle gange til forskellige unge mennesker, studerende på CBS og andre steder. Og mit budskab til dem er jo altid, for guds skyld, altså I kan vælge en hvilken som helst retning i livet, I gerne vil. Men vælg noget, som interesserer jer. Vælg noget, som I elsker at lave. Lad være med at sidde og kigge på en løntabel og sige, hvis nu jeg tog den uddannelse, så ville jeg få 5.000 mere i startløn, end hvis jeg tog den uddannelse. Hvis ikke man laver noget, som man virkelig er passioneret omkring, jamen, så kan det godt være, at man kan blive rimelig økonomisk succesfuld alligevel, men man får ikke et fantastisk liv, tror jeg. Jeg tror heller ikke, det er ret sandsynligt, at man bliver altså en rigtig stor succes, hvis ikke det er noget, hvor man virkelig brænder for, hvis det er det, man ønsker. Det er jo ikke alle mennesker, der er, men hvis du ikke kan gå igennem de dårlige tider og sige, at det er nu sjovt alligevel, ikke? Så bliver det en anden tilværelse. Jeg har set nok, ikke så meget i Saxo Bank, men i mange af de investeringsbanker, vi har altså set meget velhavende mennesker, men der sidder i deres handelsafdeling, de store banker, og de er fanget i sådan en gylden bur, fordi de holder en vis levestandard, og i London skal børnene på dyre privatskoler og sådan noget, og de hader deres job. Men de kan ikke tage et andet job, fordi så falder hele deres tilværelse sammen, og sådan synes jeg, man skal prøve at undgå inden. Ja, det kan jo så, det kan måske få os til den sidste del af vores passionsinterview her, fordi du er også engageret i noget, som i Danmark måske knap fylder så meget velgørenhed, og det er netop at gå ud og gøre en forskel for andre. Jeg ved, du er engageret i junk food, som du måske kan sætte ord på. Jeg har selv mødt Jeanette, der har været med til at starte junk food. Ja. Men lad os prøve at fortælle os lidt om junk food. Junk Food er et projekt, som egentlig blev inspireret af oprindelig Nana V. Godfredsen fra Gadejuristen, som i øvrigt lige er blevet valgt i Folketinget for Moderaterne, så tillykke til hende. Men hun har jo i mange år gået rundt og hjulpet hjemløse i København. Og også for at skabe opmærksomhed på det, taget folk med ud og se, at der faktisk er mennesker, der falder helt igennem i det her samfund. Og hvis man ikke selv ser det, så tænker man, at vi betaler en masse skat, og der er en masse sociale ydelser og sådan noget, så må ikke alle er okay.
Hvis man så går ud og ser nogle af de skæbner, der er bare her på Vesterbro, hvor vi står nu, ikke? Så er det hjerteskærende. Og så kan man sige, det kan du løse på mange måder. Du kan bygge en masse dyre sociale ejendomme og prøve at få dem sat ind der. Mm. Det er et stort projekt. Der er også mange af dem, der har aversion imod faktisk at have tag over hovedet, fordi de bliver klaustrofobisk. Men ja. Det er de alle, eller det er mange af dem. Det er hjemløse, det er narkomaner, det er den nederste, absolut nederste del af vores samfundskæde. Det er i hvert fald dem, der har det sværeste. Jeg er meget overrasket over, hvor reflekteret mange af de her mennesker faktisk er. Det er ikke sådan, at de står og siger, at det hele er samfundets skyld. De kan godt anerkende, at jeg har godt nok også dummet mig i mit liv, og jeg skulle have gjort det anderledes. Så hvis bare jeg kunne få et lille job og komme i gang, så er der faktisk mange, der tænker sådan. Og det er jo dejligt at se, at det ikke bare er det hele er samfundets skyld. Ikke? Men det vi blev opmærksom på, det var en meget simpel ting, som mange af de her stofbrugere og hjemløse ikke får taget sig sammen til, det er at spise et godt måltid mad. Mm. Og det betyder faktisk rigtig, rigtig meget, fordi hvis du, og det er måske fordi, at du ikke engang bemærker rigtigt, at du er sulten, eller du er travlt med at tjene penge til det næste fix, eller sådan noget. Men det, at du får et måltid mad, som stabiliserer dig, som gør dig mindre aggressiv, gør dig mindre konfrontationssøgende, Det er faktisk ret vigtigt, og det er der rigtig mange af dem, der ikke rigtig enten har midlen til på et tidspunkt, eller havde været brugt dem på noget andet, eller bare glemmer det, eller nedprioriterer det. Så jeg tænkte sammen med dem, der er med i særdeleshed, Rasmus Munk ude fra Alkemist, hvorfor prøver vi ikke at løse det problem? Ja. Så i dag så leverer junk food, jeg tror omkring 400 måltider, varme, lækre måltider, 365 dage om året til hjemløse i København, og vi har faktisk lavet nogle undersøgelser, blandt andet bedt politiet om indsigt, og de steder, hvor det bliver serveret, er antallet af voldsepisoder og antallet af udkald til politiet faktisk betydeligt lavere, så det har en helt målbar effekt, ud over at de her mennesker får et lidt bedre liv. Og det er sådan noget, hvor vi prøver at lave ganske simple ting, måske noget, der minder dem lidt om deres barndom. Det behøver ikke, det er ikke alkemistmad med 50 serveringer, men lækre ting, som de kan relatere til, og som måske giver dem nogle gode minder. Så det synes jeg er et rigtig fint projekt. Jeg var med til at starte det op. Der er andre folk, der kører det dag til dag. Jeanette, som gør et stort stykke arbejde, som du nævnte. Men det synes jeg virkelig er, der kan man hjælpe nogle mennesker, der faktisk, hvis man går ud og kigger efter dem, ligger lige uden for gadedøren, og har det rigtig skidt. Og det kan man gøre for et bidrag, som ikke nødvendigvis behøver at være særlig stort, men som reelt set gør en forskel. Og det vil jeg meget kraftigt opfordre folk til at overveje. Vi har i hvert fald talt med Jeanette om, at vi skulle lave alternative julegaver i år, eller i virkeligheden også talt om, at man en dag kunne lave en alternativ folkeaktie, som var med til at netop få hjulpet også dem, der er mest udsatte. Ja, det ville være fantastisk, fordi sådan et rigtig veltillavet af gode råvarer, der er også mange, der hjælper os med råvarer og sådan noget, det er vi også meget taknemmelige for, en række fonde, der bakker op omkring det, men sådan et måltid koster ca. 25 kroner at producere, ikke? Så for et par hundrede kroner, så kan man altså have en hjemløs, der har det væsentligt bedre i en god uges tid, ikke? Og det er jo ikke, at det er meget, meget lavt hængende frugt, efter min mening, så jeg synes, det er et fint projekt, og vi prøver hele tiden at se, om vi kan ramme yderligere lidt flere i de cirka, jeg ved ikke, 350-400, vi rammer om dagen i øjeblikket. Ja. Så for ligesom at runde den af, så er der både, du bruger meget tid, altså mindre tid på de kedelige penge, og meget tid på det, du kalder de sidste her, det var måske ikke de sjove penge, men altså, det, din tid går mest derover i det, der er spændende penge for dig. Eller hvad? Ja, det vil jeg sige. Altså, det er klart, sådan noget som junk food og andre ting af den kaliber, det er jo, det ved jeg ikke, hvad man skal kalde det, velgørenhed. Det er jo ikke noget, der er et afkast på, men som giver dig en følelse af, at der rent faktisk sker en forskel. Ikke? Fordi mange gange, når man giver ting til sådan noget, så bliver det meget fluffy, og det forsvinder et eller andet sted hen til en udenlandsk diktator, der stikker pengene i lommen. Ikke? Her, der kan man gå ned og se, hvor glade de er at få maden nede ved Kødbyen og de andre udleveringssteder, vi har. Ikke? Og hvor meget det betyder for dem. Så det synes jeg er et rigtig, rigtig velfungerende projekt. Også fordi det er stabilt. Altså, det er hver eneste dag. Det skal jo ikke være sådan, at hvis man har vendet sig til at komme og få det måltid, så skal det også gerne være der næste dag og næste dag og næste dag, for ellers skaber det yderligere frustration. Og alt det andet, det er jo mere, at jeg har den vurdering, at den bedste måde at lave et afkast på, det er jo at finde et eller andet meget tidligt med en knaldgod idé, et knaldgodt team og et potentielt stort marked, og så sats på det. Og jeg kan love dig for, at det går galt i 8 ud af 10 tilfælde. Ja. Og det ved jeg, og det har jeg forberedt mig på. Så
den der ene ud af 10, eller i bedste fald 2 ud af 10, der går godt, den skulle så gerne til gengæld gå rigtig godt. Og det er jo meget forskelligt fra at købe en afbalanceret portefølje af de største 10 aktier i Danmark. Ikke? Ja, som, hvor man har en gennemsnitsbetragtning. Så det er ikke en anbefaling til den gennemsnitlige investor. Og det kræver i hvert fald, at man ikke bliver alt for dårlig humør over de 8, der kører i hegnet. Men, ja, og der er jeg heldigvis udstyret med sådan en total whatever. Okay, knap. Ja. Altså, jeg går ikke rundt og ærger mig i ret lang tid over noget, der er gået galt. Selvfølgelig ville jeg hellere have, at det gik godt, men, men jeg ved jo også, at når man laver sådan noget, jamen, så vil de fleste ting gå galt. Det er desværre bare vilkårene. Det er jo det, vi taler om First North-selskaberne, at nogle af dem skal springe banken, men der er også mange, der ikke gør. Så du har ikke besluttet dig for, han har sagt, det er ikke sådan, at din nysgerrighed, den ligger du på hylden. Det er passionen, der skal fortsætte med at drive dig på investering. Jamen, jeg er generelt stadigvæk interesseret i at lære, og det er sådan set ligegyldigt, om det er inden for investering, eller det er inden for kunst, eller det er inden for filosofi, eller whatever. Jeg synes, det er også i senere tid begyndt at interessere mig meget for fysik og universet og sådan nogle ting, som jeg synes er kolossalt spændende at sætte sig ind i. Og det har jo ikke nogen særlig praktiske applikationer. Man ved lidt mere om kvantefysikken, end man gjorde tidligere. Heller ikke på nogen måde er blevet ekspert. Men sådan noget synes jeg er spændende. Altså at prøve at forstå verden omkring en lidt bedre. Og fordi jeg selvfølgelig har en generel sådan økonomisk, kommerciel baggrund, så kan jeg også godt lide at forstå lidt bedre, hvordan forskellige forretningsmodeller virker. Ikke? Hvordan kommer vi frem til det slutprodukt, som vi som forbrugere møder i vores hverdag? Ikke? Jamen, tingene hænger sammen. Lars Seier Christensen, tak fordi du kom forbi og gjorde os klogere på både din investeringsstrategi, men også på de her passioner, og hvad det betyder for dig. Så tusind tak, og jeg håber, vi kan mødes igen. Der er masser af områder, vi kan udrulle. Og til jer derude, så vil jeg sige tak, fordi I har set med. Jeg håber, I blev inspireret, og se endelig med på mange af de andre gode udsendelser, vi har her fra Investorugen og fra Dansk Aktionærforening. Tak for nu.